hvis det er minigame, man kan lide for mig. I dag skal vi lave en video. Igen. Med GTA. Endelig igen. Men jeg glæder mig til det her, men jeg har haft nogle ting, jeg skulle gøre, så er jeg optaget andre videoer. Og så har jeg ikke haft lysten til GTA på det sidste. Så ja. Men I kan se, hvad jeg har. Nye biler. Og nogle ting, en garage eller sådan noget. Og få en ny farve. Min yndlingsfarve. Rød. Ja, jeg har fået en ny yndlingsfarve. Jeg skifter den næsten hele tiden. Men det her, det er min yndlingsfarve. Jeg synes, det er sådan en flot farve. Og så er der mange, der synes, orange er en dum farve. Og så, den er ikke særlig flot, sådan, fordi den bliver meget grim. Sådan, ja. Så min yndlingsfarve er rød. Red, nigga, red, nigga, red, nigga, red, nigga. En dag skal vi sælge nogle biler, og så skal vi købe nogle andre biler. Yeah, nigga. Så, ja. Let's do this! Let's do this! Det er det, Quabblecop plejer at sige. Let's do this! Jeg elsker Quabblecop. Og Jelly og Slowman, de er nogle gode YouTubere. Husk at subscribe mig, og selvfølgelig også dem. Det vil de blive rigtig glade for. Også. Men folkens, jeg er lige kommet hjem faktisk for, hvad hedder det? Jeg er kommet hjem for et par timer eller noget siden, fra Fyn, fordi jeg var strandet der. Vores bil var i stykker, og så var det nødt til at blive ordnet på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvordan, men den blev bare sådan ikke starte, og nu kan min far ud, det var på grund af, at der var en olie ud, og så var det sådan et hul, og så var det nede ved sådan en mekaniker, der lige lappede ud der og sådan noget. Så nu er vi kommet hjem, og min mor og far på at få pakket ud, og så skal jeg i skole i morgen, så ja. Men vi skal til at i gang med at sælge bilerne. Jeg kommer snart til at lave en video, hvor jeg viser, hvilke biler jeg har i min garage. Der kommer en 1'er, en 2'er og en 3'er, ligesom på min gamle kanal. Og jeg har fået helt nye biler siden denne gang. It's the motherfucking Diplom again. Snoop Dogg. Jeg tror ikke, vi sådan kommer til at købe biler i den her episode. Jeg tror bare, vi kommer til at sælge bilerne, og så lige gøre nogle andre ting, og så køber vi i næste episode. Halvdelen i hvert fald.
Wait for me, you fucking car pussy. Out of my car. It's my car now. Alright. Ikke se der en mine venner. Nej, det var der ikke. Det var der for et par øjeblik siden. Faktisk en fed bil op på der. Hvis jeg selv skulle indrømme det. Den her bil i går, det var den første bil, jeg havde, da jeg startede, da jeg fik GTA på min egen PlayStation. Det var den første bil, jeg købte på den PlayStation, min lillebror bruger nu. Da vi delte som en PlayStation, hvor vi havde DK Pepsi, der var det her vores første og allerførste bil. Første bil, vi købte, det var den her. Og vi var så vilde med den. Og så fik jeg min egen PlayStation, og så... Ja, så købte jeg nogle andre biler, fordi jeg mødte modder der. Jeg tror faktisk, min første bil på min første PlayStation, det var... jeg tror, det var den der Batty, tror jeg. Batty 801. Jeg tror faktisk, det var den der motorcykel, jeg har i min garage med mine hurtige biler. Men altså, jeg får solgt nogle af bilerne i den her episode, så imens jeg lige oplever den video, så sælger jeg lige de sidste. Og så køber vi i næste episode, og så opgraderer vi i næste episode. Tak for lån, dude. Okay, er der nogle money. Her. Eller, jeg tror, der er en fødselsdag. Jeg vil bare gerne give dig en følelse af, hvordan det er at være lidt flad. What? Rejste han sig op? What the fuck? Ja, jeg ser den her. Det er ret fedt. Kind of cool car, man. It's a nice car. A very nice car, actually. But my car is nicer. It's so cooler. Min er meget sejere end hans. For han har bare skodbiler. Folkens, det var den her episode for i dag. Jeg håber, I nåede den. Og så, ja, hvad skal jeg sige? Ja, husk at subscribe og like og chill og kill og billeder. Hvad I end kan få den på. Men tak for episoden, og så ses vi bare i næste episode. Hej.